sidder som afdelingschef for en afdeling med nybyg i Totalentreprise, og det har jeg ikke gjort så længe, men da jeg tiltrådte, så havde jeg sådan lyst til at mestre hele værdikæden, helt fra at bygherren får en idé, og til at 5 års gennemgangen er afsluttet. Og der synes jeg ikke, jeg havde det fulde overblik. Og så har jeg lidt rundt, og så faldt jeg over den her byggeøkonomuddannelse, og så tænkte jeg, hvis jeg var heldig, så havde den måske de værktøjer og den viden, der var til for at tage mig med på den her rejse, så jeg kunne mestre det. Jeg synes langt hen ad vejen, jeg har fået det ud af det, som jeg havde drømt om. Sådan særligt 3 ting. Jeg har fået en masse grundlæggende viden om hele den her værdikæde, så når jeg står over for nogle udfordringer i min hverdag, så kan jeg relatere til den viden, jeg har fået. Så har jeg fået en virkelig lækker værktøjskasse, så på samme måde, når nogle af mine medarbejdere eller kollegaer kommer og siger, at vi står i den her udfordring, eller vi skal i gang med den her fase, så kan jeg åbne værktøjskassen og sige, at jeg har noget fra byggeøkonom, som jeg kan bidrage med. Og så sidst, men ikke mindst, så synes jeg, at jeg har fået et virkelig godt netværk med en masse rare mennesker i byggebranchen her i København. Så det er sådan de 3 ting. Jeg synes, jeg var lidt grøn omkring den del med rådgivere, inden jeg gik ind til uddannelsen. Det her med at forstå, hvordan arbejder man. Jeg har altid kun været i entreprenørbranchen, og hvordan arbejder en rådgiver, hvad deres udfordringer, hvad deres kampe, hvordan er hele ABR skruet sammen op imod rådgiverne. Det er rigtig meget der, at jeg har taget noget med hjem. Så når jeg sidder nu i Totalentreprise-konkurrencer sammen med rådgiver, så forstår jeg meget mere det, de kommer med fra deres halvdel i forhold til, hvad jeg gjorde før. Det har været super godt. Mange af underviserne har også understreget det privilegie, vi har haft, at vi har været så blandet fra bygherrerådgivere, arkitekter, ingeniører, entreprenører. Alle de her diskussioner, vi har haft på tværs, hvor vi har været rygende uenige om, hvordan beslutningen skulle træffes, eller hvad der er udkommet af det. Det har været helt perfekt. Jeg vil anbefale den, fordi det giver en dyb og grundlæggende indsigt i hele byggebranchen og i værdikæden, helt fra start til slut. Og egentlig så vil jeg have sagt, fra idé til 5 års gennemgang, men faktisk så er det jo også til nedrivning og til genopførelse af byggeriet og genbruge materialerne, så det er sådan virkelig fra vugge til grav.